Nu er det sådan, at alle ikoner, jamen de har jo forskellige glorier, og de har forskellige størrelser. Så hvordan finder man så midten af sådan en, cirkel? Det kan godt være lidt vanskeligt, men der er et kneb, der er noget, man kan gøre for at, finde det. Og det, man gør, det er, at man tager et stykke vokspapir, og det lægger man så hen over billedet, og med en kuglepen, så tegner vi op rundt, sådan. Og det vi så har tilbage at gøre for at finde midten, det er at folde det to gange. Den ene gang over, så den dækker stregen her, og så den anden gang over, også med at være sikker på, at stregen bliver fuldt. Ikke? Så har vi, midtpunktet er lige her. Skal I bare se. Det er simpelthen så smart. Så kan vi lægge det hen over vores billede igen. Og nu har vi den nøjagtige midtpunkt af cirklen, og det kan vi så mærke med en, passer. Ikke? Og det trykker vi lidt ned, sådan, så det mærker, der kommer et mærke ned i ikonpladen. Og, så det har jeg nu. Så nu ved jeg, nu kan jeg senere hen lave en fin cirkel og få den til at, gøre det på den rigtige måde. Og, i mellemtiden så har jeg lagt bole på den her ikon. Som I kan se, så er det altså Charles de Foucault, som var en mystiker og boede ude i ørkenen og tilbragte tiden med bøn og faste og i øvrigt inspirerede mange, mange mennesker til at leve et liv i fromhed og tjeneste for andre. Så han er jo en god fyr. Jeg har lagt 4 lag bole på, og jeg tror, jeg viste jer i tidligere videoer, hvordan man lavede bole. Og nu skal jeg så til at lave bolen glat. For at glatte bolen ud, så bruger jeg et stykke sandpapir, finhed 1500. Og det begynder jeg at glatte overfladen med. Sådan. Og efter jeg har glattet det ud lidt, jeg hører min hund, han piver lidt, fordi han vil gerne ud og, fange egern, men det får han ikke lov til lige i øjeblikket. Bagefter så tager jeg 1000, finhed 1000 af ståluld. Og jeg kan se, at min bole er begyndt at blive glat. Det tager lidt tid, men det er okay. Altså, man skal ikke have travlt, når man laver ikonarbejde. Så kan man lige så godt det er noget helt andet, så, fordi ikonarbejde er noget, der tager tid og tålmodighed. Sådan. Jeg ved ikke, om I kan se, at den er ved at blive rigtig glat. Og efter jeg har brugt stålulden, så har jeg en agat, et agatinstrument, som jeg så bruger til yderligere at få det til at skinne, på den her leroverflade til at skinne. Fordi, og det har jeg sagt i de foregående foregående optagelser, at det skal jo skinne igennem guldet.
den her gang, så vil jeg fortsætte med nu kan man jo kun vise så meget på en video, fordi det allerbedste, det er jo, hvis du kan finde en lærer, hvis du kan finde en, hvor du kan sidde ved siden af læreren og se, hvordan det faktisk bliver gjort, ikke? Og så have hands-on. Det er meget bedre end at kigge på videoer. Men hvis ikke man har en lærer i nærheden, jamen så kan det være, at det her det kan være til hjælp, ikke? Og jeg sidder jo alligevel og laver dem herinde, og laver mine ikoner, så jeg er glad for at kunne dele mit arbejde lidt og vise jer, hvordan jeg gør det. Nu vil jeg fortsætte med det her. Ja. Det er ved at blive lidt mere skinnende. Man skal ikke trykke for hårdt på den her, fordi så kommer der mærker i bolen. Det skal bare skinne. Det er ikke noget, man kræsser ikke ned i det, men det er meget let hen over overfladen med det her agat instrument. Hvis man presser for hårdt, så kommer der, kan jeg forestille jer, at det er ler, så det er jo meget modtageligt for tryk. Der er altid noget med lærer hver gang. Altså hver gang jeg laver eller maler en ny ikon, jamen, så lærer jeg noget. Først skal man så mange grusomme prøvelser igennem, før man mestrer det her, fordi, og det gør jeg slet ikke endnu. Det kommer nok senere, men jeg spurgte engang en af mine ikonlærere, så spurgte jeg dem, jamen, hvad tager det? Hvordan bliver man egentlig rigtig god af det her? Så siger jeg, jamen, du bliver bare ved. Bliv ved. Lav en ikon efter den anden, og lær dine fejl. Så skal det nok gå. Nå. Nu er han rimeligvis, synes han er rimeligvis skinnende glorie. Og nu kan jeg så fortsætte med at lægge guld på. Og denne her gang, der vil I se, at guldet det ikke lægger sig, hvor det ikke skal. Okay? Ja. Nu skal vi lægge noget guld på. Og jeg har allerede forklaret, hvor forsigtig man skal være med det her, fordi guldet vil gerne flyve. Ja, der kan I se, det går lidt bedre i dag. Det synes min hund også. Han synes også, det går bedre. Stund har guld i mund, og guld betyder glæde. Ja, okay.
Og den sidste. Det går jo bare strygende i dag. Hvad siger I så? Det ser sandelig godt ud. Så kan man tage sådan meget forsigtigt med en børste. Ikke? Ja, der kan I se. Altså faktisk, så kunne man, hvis nu man var lidt sparsommelig, hvis man var lidt sparsommelig, så kunne man faktisk godt på nuværende tidspunkt, så kan man sige, okay, det ser næsten godt nok ud, så måske kun et lag guld, men det synes jeg ikke er nok. Jeg synes, at man skal i hvert fald, når man laver det for sig selv, og man ikke er på et kursus, de fleste kurser, der laver de kun et lag. Men når nu du laver det selv, jamen, så må du godt være lidt frose lidt og lave det pænere, så jeg lægger i hvert fald minimum 2 lag på. Okay? Så jeg lægger endnu et lag på, og I kan se, hvor fint, at guldet det blev inden for de rammer, som bolen havde. Den er, det er ikke, jeg behøver ikke at sidde og spille tid på at rette det, fordi jeg havde lagt mit kaoslager, mit kaoslag på, før jeg lavede guldet. Det var en misforståelse. Men det, nu kan I se, hvordan man gør det rigtigt. Jeg har malet ikoner i et par år, og jeg synes, det er vældig spændende og sjovt, og også meget spirituelt. Så i dag, der vil jeg vise jer, hvordan man starter med at lave den egg tempera, som vi bruger for at blande farverne med, når vi maler. Så det første ting, vi skal have, et æg, helst fra et landæg fra din nabo, hvis de har høns, så kan du få et frisk æg. Det er altid det friske æg. Det er bedre end dem, du får i forretningen eller hen i supermarkedet. Så vi skal have et æg, og så skal vi have en lille smule vinegar og eddike for at hjælpe med, at ægget ikke bliver surt for hurtigt, at det ikke bliver dårligt. Så der skal vi kun have et par dråber, så det behøver man ikke at have så meget af. Så skal vi have en beholder til at have det i, og den skal helst være ren. Og vi skal også have lidt distilled water, distilleret vand, eller i det her tilfælde, det er så purified water. Det skal bare være rent og fint, og sådan så det ikke, går i proces med æggeblommen. Så æggeblommen, den skal jo så tages fra viden. Og det gør man med sådan et redskab her, som er meget, meget praktisk. Og der har jeg lige fundet ud af, at det egner sig ganske glimrende. Man kan også selvfølgelig gøre det i hænderne, men det er sådan lidt mere, vanskeligt. Så lad os begynde at lave vores egg tempera. Først havde jeg valgt et glas, men det viser sig, at det holder ikke særlig godt på den her lille, så det her lille værktøj. Så men nu har vi en skål, og så kan vi brække ægget åbent. Sådan. Lige hvor er det fint. Så har vi æggeblommen. Den er jo dejlig. Der sker ikke noget med den. Man kan, hvis man vil have den lidt mere tørt, før man brækker den hende, der holder ægget sammen, der holder æggeblommen sammen. Så kan man bruge et stykke papir her, og så kan man hælde det over i papiret. Så går vi sådan lidt frem og tilbage, så bliver hinden på ægget, den bliver sådan fuldstændig tør. Og så egner det sig glimrende til at prikke hul på. Det skal vi så have en kniv for. Det skulle jeg jo have haft klar. Nu prøver vi det her, og så skal vi have ægget ned i
den kan man holde med. Wow, det gik fint. Det er sådan lidt ulækkert, når man gør det her, men det er der ikke noget at gøre ved. Det ordner sig alt sammen. Så smider vi lidt vasken, vasker vores hænder. Sådan. Så kan vi bruge det til at tørre vores hænder i. Og så skal vi heller ikke lave noget svineri, noget griseri her. Det duer ikke. Så har vi nu, har vi æggeblommen hernede i, og den er jo flot, ikke? Den er jo sådan helt mørke gul. Det kan jo ikke være bedre. Så tager vi et par dråber. Sådan. Det er alt den eddike, der skal til. Og så supplerer vi med et lige mål af vand. Så vi har æggeblommen her i, og så skal vi have det samme mål af vand. Sådan. Så putter vi hætten på igen. Og så har vi vores egg tempera. Og egg tempera. Jeg siger det nok forkert, fordi nu bor jeg jo i USA, så taler jeg jo engelsk hele dagen, ikke? Men I kan nok se, hvad der sker, ikke? Det er flot, ikke? Det er en flok egg tempera. Og den kan holde sig et par dage, hvis du sørger for at komme den i køleskabet, efter du har brugt den. Blandes godt op. Sådan. Så. Det er så det medium, som vi skal bruge, når vi maler. Og det er simpelthen en perfekt blanding. Sådan. Så nu har jeg vist jer, hvordan man laver det her egg tempera. Og selvfølgelig er der andre måder at gøre det på. Men jeg har fundet ud af, at det her, det er simpelthen den måde, som virker bedst for mig, og som virker helt fint med at blande med de farver, som vi bruger, når vi maler ikoner. Det er meget flot gul. Det kan man, sådan en flot gul, den kan man kun få, når man får æg fra rigtige høns, fra en rigtig hønsegård, fra jeres naboer. Så good luck, og ja, så ser jeg frem til den næste video, som jeg skal lave for jer. Så prøv det derhjemme og se, hvad der sker. Nu har jeg lavet en baggrund, og det er selvfølgelig noget, som kan ændres. Og hvad jeg har gjort, det er, at jeg har med en fin pensel, så har jeg lavet nogle røde kruseduller hele vejen omkring. Derefter så har jeg taget en, det som hedder Cadmium Red. Here we go. Cadmium Red. Og det har jeg så også leget lidt med ind imellem her. Og oven på det har jeg igen flyt et tyndt lag af en overmaling af blåt igen. Og det giver så den virkning. Det ser lidt mørkt ud i øjeblikket, men jeg tror, at når jeg først har lavet ikonen, farvet hans klæder, hans ansigt og rundet glorien af, jamen så tror jeg faktisk, at det fremstår ret, skal man sige, effektivt, ret stærkt. Jeg tror, det bliver et stærkt billede. Det ser lidt mærkeligt ud lige nu, men vi ser, hvad der sker. Det er jo det, der er så vidunderligt ved at male, at man kan ændre ting. Hvis nu det viser sig, at det ikke rigtig virker, jamen, så kan man jo lave en anden baggrund. Det betyder ikke noget. Det er helt okay. Det, som er det mystiske og det spændende, det er, at så længe jeg sidder og maler på Charles de Foucault og hans ikon, jamen, så tænker man jo over jamen, hans liv og hvad det var, han stod for, og hvordan det så giver indtryk og påvirker mig i mit liv. Så ja, det er ikonarbejde, når det, som jeg godt kan lide at lave det.
Sådan gøres det. Det er noget af det svære. Men det er muligt. Så hvad jeg har vist jer nu, det er, hvordan man laver den røde streg rundt om glorien. Og det, jeg kunne ikke rigtig tale, mens jeg viste det, fordi så dygtig er jeg altså heller ikke. Men der er så brugt en passer med det her lille attachment, hvor man, så man kan, jeg har blandet min røde farve, og det fylder man så ind i den lille, det lille næb her. Og man sætter det på sin ikon, og vi ved jo, det har vi jo allerede forklaret, at det har jeg forklaret tidligere, hvordan man finder midtpunktet i cirklen. Og når man har det, jamen, så kan man putte sin passer ned i det lille bitte hul der, og så kan man trække stregen helt nøjagtigt rundt. Og det er ikke så let, men det kan lade sig gøre med lidt øvelse. Og ja, det tror jeg, det er, hvad der er at forklare med det. Nu, da den er lavet, den røde streg, som ligesom afgrænser guldet, ja, så kan jeg begynde at male ikke ansigtet, men klæderne først, og så til sidst ansigtet. Men det bliver så en anden video, som det så bliver i nummer 5. Og så det håber jeg, vi kan lave snart. Okay? Vi ses. Thank you.